Hej, Jan Knudsen af Roma Sikitsa. Astaxantin og E-vitamin omega-3 fedtsyrer er vigtige for kredsløb og hjernesundhed. Hjernen består af essentielle lipider, som med de frie lipider, som rejser i kredsløbssystemet, er tilbøjelige til nedbrydning gennem fri radikal oxidering. X-omega inkluderer den kraftfulde antioxidans og carotenoid astaxantin, der hjælper med at beskytte mod lipidoxidation i hjernen og i hele cirkulationssystemet. Astaxantin giver kraftfulde antioxidant- og kredsløbsfordele og understøtter øjensundhed, forbedrer muskelstyrken og udholdenhed og hjælper leveren og fordøjelseskanalen. Den understøtter hudens sundhed og fremmer sund immunfunktion. Astaxantin brugt i X-omega er standardiseret ekstrakt af mikroalger, som er dyrket i et rent vandanlæg og aktiveret af lys. I reaktion på eksponering for lys producerer mikroalgerne astaxantin som en forsvarsmekanisme mod oxidering. Mikroalgerne skifter fra en lysegrøn til en dyb rød farve. Derefter så ekstraheres det her astaxantin fra disse mikroalger, og det mikrofiltreres og standardiseres til en potent, kraftfuld astaxantin, som også er forbundet med naturlig E-vitamin for at give yderligere kredsløb og systematiske fordele, samt kraftfulde antioxidant egenskaber, også sammen med de her eteriske olier, som vi har omtalt, der er i XE Omega. Og lige et par slutbemærkninger om astaxantin. Altså, du kender astaxantin, fordi at, det er den, der giver farven på laks og rejer og hummer. Så hvis du kender farven på de her havfisk og dyr, så er det altså det astaxantin, der giver dem farven. Og det siges, astaxantin er 550 gange mere effektivt som antioxidant end E-vitamin. Astaxantin er 6.000 gange stærkere end C-vitamin, som jo er en af de vigtigste vitaminer, når det kommer til at styrke immunforsvaret. Og den er også 550 gange rigere som kilde til antioxidant end grøn te. Så hvem vil ikke have lidt astaxantin, og du får en daglig dosis af astaxantin, hvis det er sådan, at du tager XE Omega som en del af dit kost- og vitamintilskud, for eksempel i Lifelong Vitality. Jan Knudsen af Roma Sikitsa.